filtret. Ja, det er der. Nu trænger til en ordentlig afgang, så det er godt, det går i gang. Ja. Man kan rige meget hår af hende, ikke også? Ja, men det bliver ved med at sidde der. Ja, det er rigtigt. Det er mærkeligt. Håret falder aldrig helt af. Aldrig helt. Kun vi klipper hende. Ja. Hvis det rører hende, så falder kun noget af det af, så vokser det med det samme igen. Ja, det er rigtigt. Stop, Nina. Det var godt. Bare en arm på hende, ikke? Hvad? Ja, så er det godt bare en arm på hende, så bliver hun, hvor hun er. Der er frisørnummer. Ja, det kan jeg se. Det er dejligt. Og Nina, hun nyder det. Hvorfor skal vi ikke have frisør for Nina?